Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA og velkommen tilbage til endnu en episode af E-Superliga podcasten. Vi er altså tilbage med det, der har ikke været noget i måske lige et par ugers tid, men vi er altså tilbage med et brag, kan vi vist godt tælle os at sige. Vi har ingen ringere end Jesper Simon med på podcasten. Han sidder herover til, ja, hvad er det så, til venstre for mig er det, til højre for mig er det så. Han sidder der og smiler og ser rigtig, rigtig fin ud at se på, så det er jo lækkert. Velkommen til. Tak skal du have, Mads. Dejligt. Tak fordi jeg måtte være med. Jamen selvfølgelig altid, og det er jo egentlig, altså jeg er glad for, at du vil være med. Det er egentlig noget af det første, som vi kom ind på, det er, jeg synes det er fedt, bare for at snakke om generelt din rolle som kommentator til det, jeg synes det er fedt den ydmyghed, du er gået ind til det med. Fordi du er jo en, altså hvis man sammenligner med f.eks. en som Nørlen, eller altså, Simon Juhl, alle dem, der ikke er vant til at være på tv som sådan, så har man dig, der har, altså du har præsentet, jeg kan ikke huske, du sagde et tal til mig til pressemødet, hvor mange kampe du havde præsentet, jeg kan ikke lige huske, hvad det var, men altså, det er i hvert fald nogle stykker, 300 Superliga-kampe er vi op på efterhånden, som vært og eller reporter, og så måske sådan en 40-50 Premier League-studier, der skyder på efterhånden, og så plus diverse, så der er et tal et eller andet sted. Det kan man altså allerede ud fra det kan man i hvert fald konkludere, at der i hvert fald det er noget du har gjort i rigtig rigtig lang tid, og folk der også bare har fulgt med i, hvad kan man sige, fodbold generelt igennem de seneste år har set dig på skærmen utallige gange efterhånden, ved jeg i hvert fald selv jeg har. Ja. Så jeg synes det er fedt at du kommer fra sådan en branche eller hvad man skal sige, en der er vant til at være på TV, og alligevel så har du gået ind til det, som sagt, sådan meget ydmyg, og virker som en, altså, som du kommer ikke bare ind og tænker, nå, jeg er vant til at være på TV, I run the show, eller hvad man skal sige, men du er egentlig, altså, du er meget, du er egentlig den, der måske også lærer noget for de andre, kan man sige. Helt sikkert, og det var også min tanke helt fra start, da jeg takkede ja til det her. Det skete egentlig forholdsvis kort, jeg kan ikke huske eksakt, hvornår opkaldet kom, nej, om jeg havde lyst til at lave det, men det var ikke, skal vi tænke mig om, det var måske max halvanden måned, før første udsendelse. Og der var min tanke fra start, at det ville jeg rigtig gerne, fordi det var pisse spændende at prøve noget helt nyt, ja, og være sådan en first mover på sådan noget som det her. Selvfølgelig. Uagtet om, at så bliver til 5 sæsoner til, eller 0 sæsoner til, med eller uden mig, så synes jeg stadig, det er spændende at kunne krydse den af. Når det så er sagt, så vidste jeg også godt, at det var et nyt territorium, jeg trådte ind på. Ja. Og derfor har lige præcis det med ydmygheden været det vigtigste for mig. Og det er jo ikke sådan, man skal gå og krybe langs panelerne, men sådan lige finde ud af, hvad er det her egentlig for noget, og det synes jeg faktisk er lykkedes rigtig godt, og der er også stort tak til både spillerne, og selvfølgelig også til Jakob og til Simon, for at have hjulpet så meget. Jeg har lige en hund hernede, der fatter den her. Lige før hun skal også lige med. Ja, sådan der. Sådan der. Så det har bare været... Det har været super fedt, og lidt ved mod, det er allerede slut, men det er fløjet afsted. Det må man sige. Altså, det var egentlig, altså, det kunne jeg egentlig også godt tænke mig at høre mere om. Sådan, hvordan blev du sådan egentlig kontaktet omkring det her? Hvordan gik det til? Jamen, det er jo sådan et lidt specielt samarbejde, hvor divisionsforeningen har arbejdet på det i noget tid. Altså, klubberne har jo godt kunne se, hvad der sker på e-sportscenen, og vil gerne være en del af det, og derimod at bruge deres brand til en yngre målgruppe, som måske ikke ser den konventionelle Superliga. Præcis. Og derfor er der egentlig blevet arbejdet på det i forholdsvis lang tid, og det er også derfor, at de tre nedrykkere er med. Det er der nogen, der har undret sig lidt over, men vi har også nævnt det i udsendelsen nogle gange. Det er fordi aftalen, og det vidste jeg ikke noget om. Nej. Jeg havde måske hørt et rygter hist og pis, men jeg vidste egentlig ikke, om det ville materialisere sig nogensinde. Men at der allerede faldt en aftale på plads i foråret engang om, at det her det var noget, der skulle eksekveres. Og det vil sige, at der takkede, på det punkt tror jeg, alle Superliga-klubberne takkede ja. Og der vidste vi jo så ikke, hvem der ville ende med at rykke ned. Især ikke med den struktur, der er i Superligaen, så var det svært at forudsige at sige, at det kunne blive 1, 2 eller 3 hold. Og nu endte det så med at blive hele 3 hold. Derfor skulle Lyngby og Helsingør og Silkeborg selvfølgelig ikke snydes nu, når de egentlig havde gået ind på projektet og været ja-hatten på. Og så er der så sket det, at Nordsjælland så, som den eneste klub har valgt at takke nej, det er et eller andet sted lidt ærgerligt. Det kan være, at de er med på et andet tidspunkt, men hvis jeg skal være helt ærlig, så giver det jo også en lidt mere fornuftig række at se på, fordi vi lander på 16, som er sådan en dejlig Silkeborg-tal, ikke? Det er det. Så det synes jeg egentlig... Det synes jeg egentlig har været fint. Det er lidt kønnere at kigge på en tabel med et lige antal hold. Ja, det har også været fedt nok at have, at vi har haft en helt fuldstændig klar skillelinje og kunne sige, her er stregen. Det er ligesom til at finde ud af, top 8, tillykke med det, bund 8, desværre.
Præcis. Så det er da nemt. Så det var egentlig der, og det, men det er jo tilbage med, at det er divisionsforeningen selvfølgelig, der har været eksekvator på det, og de har så har fået DreamHack ind over, hvilket jo gav meget god mening. Ja. Og DreamHack er jo sådan set ejet af MTG, som jo igen er en del af det, der hedder NENT, altså Nordic Entertainment Group, som har TV3-kanalerne. Det er jo et eller andet sted, hvad kan man sige, vores konkurrent, men der er så lavet et fint samarbejde her, og det vil sige, at det var derfor, at de åbenbart besluttede, at det var blandt andet nogle folk ude fra os, der skulle besætte det her. Så tror jeg, de havde tænkt på mig, og det er vel noget med en evne til at være frisk på nogle nye ting, og også have et eller andet ungt udtryk, vil jeg ikke kalde det, fordi jeg er alligevel 33 efterhånden. Men i hvert fald være frisk på at prøve noget, der ikke er så konventionelt. Sideløbende skulle også stadig kunne passe det almindelige fodbold, og det er jo så også forsøgt at gøre så godt som muligt. Så det var egentlig derfor, så jeg aner ikke, om de har haft nogen andre i tankerne. Jeg blev bare ringet op af min chef en dag, der sagde, at det er noget, du kunne have lyst til at prøve at lave, og så kunne jeg ikke lade være med at sige nej. Det var for nysgerrig. Ja, det er det er klart. Altså, jeg synes også, det er også en eller anden måde at gøre det lidt... jeg har tænkt på, det er måske en måde at gøre det lidt mere... hvad skal man sige, sådan... jeg ved ikke rigtig, hvad ordet er, men altså, at i stedet for, at det er bare en helvedes masse FIFA-nørder, der sidder og snakker, og sådan den almindelige seer, eller hvad man skal sige, den gennemsnitlige seer, som måske kun lige ser fodbold, der har hørt lidt om det her e-sport her, de går ind og kigger og siger sådan lidt, hvad fanden er det der sidder og snakker, men der er måske en, der kommer ind og hører, nå, det er sgu da Jesper Simo fra hvad hedder det, Premier League-studiet, okay, altså, det er den måde at forbinde det lidt, kan man sige, og gøre det lidt mere... jeg ved ikke rigtig, hvad ordet er, sådan autentisk, eller man skal sige. Altså, præcis, og det er jo også været tanken fra start, at vi skulle prøve at finde en balance, finde ud af, hvordan skal vi egentlig sætte holdet til det her. Præcis. Og derfor er jeg jo rigtig glad for, at vi har fået den her model, hvor vi har sådan nogle som Jul og Nørlen, som i den grad har været inde i FIFA-miljøet, og stadig er det naturligvis, ikke mindst kvæg det her. Og så har du mig, der kommer fra den mere konventionelle fodbolddækning. Ja. Og så samtidig Amtoft, som kommer ind og har lavet radio tidligere, og pludselig skal have sin tv-debut rent faktisk. Så det har været tanken fra start, og jeg er rigtig glad for, at vi landede på den her model, fordi man kunne selvfølgelig også godt have forestillet sig en situation, hvor vi siger, at vi skulle stadig have haft en FIFA-ekspert over ved Signe, men at så kunne jeg sidde sammen med en almindelig eks-fodboldspiller, der muligvis selv har spillet FIFA, men jeg vil bare gå den påstand, jeg tror ikke, jeg kunne have fundet en, der havde ramt 20% af det, som Jakob ved, når det kommer til FIFA og til eksekveringen osv. Nej, det er det. Så jeg er super glad for det. Jeg skal simpelthen ikke lige til at kvæle den her. Ja, slut. Og den der. Så jeg er rigtig glad for den model, vi er landet på, fordi tanken har selvfølgelig været fra start, at der er håbet om at skabe en eller anden synergieffekt, hvor nogen, der ikke følger den konventionelle Superliga, måske bliver lukket til, hvis vi ser deres klubs brand, eller dem, de nu holder med, og tænker, jamen lad os da prøve at se lidt på dem i weekenden, mens vi venter på, at der er E-Superliga igen. Det er det. Og det har ikke været det, der har været primært, altså jeg har også haft nogen på Twitter, der har skrevet til mig sådan noget, at det tror de godt nok ikke på, det kommer til at ske, men det har heller ikke været det, der har været det primære ønske. Der er også nogen, der har skrevet, hvorfor er det overhovedet, vi skal have de her klubber ind over, fordi de synes ikke, det har noget med Brøndby at gøre, eller OB at gøre, eller whatever. Ja, ja, men det er bare nemmere at forholde sig til nogen, der hedder Vejle, end nogen, der hedder Trick Day Sport, for folk, der gerne vil give det et skud. Og der synes jeg bare, altså, og det samme for mit vedkommende, jeg synes lynhurtigt, jeg har sådan to tabeller inde i hovedet, ikke? Og det er egentlig meget sjovt, det kan fungere på den måde, hvor jeg sådan ligesom ved, hvem er stærke hvor i den almindelige Superliga, og hvem er stærke hvor i E-Superligaen. Så den del har faktisk været nemmere, end jeg havde regnet med, når det kommer til at ligesom lære, hvad er niveauet egentlig. Men det er også, fordi jeg synes, at i slutningen af sæsonen har vi jo haft en del overraskelser, så det her, selvom det har været givet på forhånd, hvordan det vil gå, også selvom selvfølgelig nogen, der får ørerne i maskinen en gang imellem. Ja, lige præcis. Jeg vil lige sige, inden vi går videre, til jer, der lytter med på hvad hedder det, SoundCloud og så videre, for det første, super fedt, det er jeg virkelig, virkelig glad for, at I vil benytte det på det her medie, kan man sige også, men det er ikke så meget, den går ikke så meget ud til jer, den her, det er mere jer, der sidder og ser med på videoen. Jeg kommer lige til at bringe det her vindue frem en gang imellem, som I kan se her. Det er egentlig bare lige for at tjekke, at det hele det kører, som det skal. Det er egentlig bare mit OBS-vindue, så nu ved I det. Og det er ikke noget, der er galt eller noget som helst. Og det er heller ikke, fordi der har nogen som helst betydning for det overhovedet. Det er bare lige så I klar over lige, hvad det er, der foregår. Yes, okay. For at have videre lidt. Jeg vil gerne ind på det der, du siger med sådan, altså folks, nogle af de tweets, der er blevet skrevet. Og folk sådan, den måde, de ser mod det på. Det kommer ind på lidt senere. Der er lige en enkelt ting, jeg vil høre mere om. Det er egentlig sådan...
din fortid som gamer, fordi jeg kan huske, at jeg snakkede med JK på min podcast, der nævnte han et tweet, du engang har skrevet med, at du vist havde ødelagt en stol eller sådan noget på et tidspunkt. Ja, jeg tror, vi kom ind på det i kommenteringen på et tidspunkt, at jeg har også, altså jeg selv spillet, lige tænker om, nu, der er vi jo langt tilbage her, fordi jeg også typen, der havde sådan en Amiga 1200 på et tidspunkt. Der er vi jo virkelig, det var med disketten, ikke, der skulle proppes ind derovre. Hold op. Amiga 500 og en Amiga 700 måske, og så var der en Amiga 1200, der var den stærkeste dengang. Mm. Det er det første fodboldspil, jeg kan huske, at spillede der. Det var det, der hedder Sensible Soccer og Kickoff 2, som var helt exceptionelt svært. Altså, det var bare sådan, man så det bag fra mål, sådan oppefra, og bolden klistrede slet ikke til fødderne, så det var sådan, man kunne bare skubbe den foran sig. Ej, for helvede, det var ikke noget særligt godt spil. Ej. Og så kom der, tror jeg, det der var egentlig var det første FIFA, eller ikke måske det første, men i hvert fald et af de første, hvor der var den der, det var sådan en isometrisk vinkel, man så det opfra. Ja. Rimelig stenet, og man kunne blandt andet, det var meget, men det var meget farvestrålende, og det var, der var flere sådan, pixels, end man havde set tidligere. Og man kunne blandt andet score ved bare at gå hen og stille sig foran keeperen, når han skulle sparke bolden ud. Det var en indsikker måde at score på. Det var lidt tødt, ikke? Så det var ja, okay. Kører lidt fair game over for AI'en ved ikke at gøre det. Ja. Første gang, jeg kan huske, det første FIFA-serie, jeg gik ned og købte, det var FIFA 97. Mm-hmm. Og så var jeg egentlig med på vognen i ret lang tid, hvor jeg sideløbende med FIFA også begyndte at spille Pro Evo. Serien til PS1 dagen efter min konfirmation, den bliver det 3. maj 1999, der gik jeg simpelthen ned og brugte 450 kroner på at købe ISS Pro 98, som var et virkelig godt spil. Havde lidt en sjov lyd, når man sparkede til bolden, det lyder som om det var en papkasse, man låste. Det havde jo falske navne, som er så næsten, det er lige før man synes, det er meget fedt efterhånden, at det er sådan i Pro Evo, fordi man ser det, ikke? Ja. Fabrizio Ravanelli og Paul Ince på forsiden, så spillede jeg det og købte egentlig den nye udgave i Pro Evo-serien, som jo ikke hed Pro Evo på det tidspunkt, det hed ISS Pro, som sagt, 98, og så kom ISS Pro Evolution, ISS Pro Evolution 2, og så tror jeg, de gik over til Pro Evolution Soccer lige pludselig, som så først hed det noget med, det var først årstal, tror jeg, de gik efter, og så gik de ellers videre. Nej, de gik først med tal, og så gik de videre over til årstal til sidst, så det minder lidt om FIFA-serien, og der købte jeg egentlig sideløbende de to, ser jeg i ret lang tid, men så faded det sådan ligesom ud, men jeg blev ved med sådan at vende tilbage egentlig til begge spil. Blandt andet, jeg husker, jeg spillede Pro PES 2012, spillede jeg i 4-5 år efter det var udkommet, tror jeg, fordi jeg synes, det var så, jeg synes, det var den bedste, jeg synes, det dalede i niveau, Pro Evo, efter det. Ja. Ja, der var et eller andet med PES 12, jeg godt kunne lide, og så Pro Evo 6. Det er den der med Adriano på Forza. Det er klassisk. Det kender vi jo alle sammen godt til. Ja, præcis. Så det kørte egentlig sådan lidt tidløbende med, at jeg spillede de to serier, og var egentlig glad for dem begge to, men så ligesom om det faded lidt ud, og så pludselig en dag, så døde min PS3 af det der Yellow Light of Death, tror jeg læste mig frem til, at det hedder. Jeg vidste ikke lige, hvad der skete, så prøvede jeg at google mig, og så kunne jeg hurtigt se, okay, den her er altså færdig. Den er død. Så jeg har så været i den heldige situation, at mit arbejde ligefrem bad mig om at gå ud og købe en PS4, som jeg har haft indtil nu. Det var selvfølgelig på deres regning, så det var sådan set ikke det værste, måske. For lige på fingrene igen, og det sagde jeg også til dem fra start, så jeg er nødt til lige at mærke spillet for mig selv. Og også selvom at det jo ikke på overhovedet på noget, der minder om et fantastisk niveau. Men jeg kan stadig godt spille. Jeg ved i hvert fald, vi har haft en FIFA-turnering kørende ude på vores redaktion ude hos Discovery, og der slog jeg altså Mikkel, vores praktikant, 3-1 i vores drabelig dyst. Jeg er desværre røget ud i kvartfinalen, han er i semifinalen, så jeg håber selvfølgelig, at han vinder, så jeg har slået ham. Ja, så det er min egen sådan, gamertid, så jeg spillede rigtig meget konsol igennem tiden, men det er jo desværre fadet lidt ud, fordi der er kommet andre ting, jeg skal holde øje med i livet, men jeg kan sagtens godt lide, der er nogen, der har en konsol en dag, så sætter jeg mig gerne og hygger og spiller lidt sammen med dem. Jeg har også, nu når jeg har en PS4 stående, så ved jeg også, at i uge 2 og 3 næste år, der har jeg noget tvungen ferie. Ja. Jeg tror, jeg nødt til lige at daffe ud og købe Red Dead Redemption 2. Ja, selvfølgelig. Det, jeg har læst mig til, at det skal man give noget tid. Så, så det er sådan, det var min egen gamertid, men jeg spillede rigtig, rigtig, rigtig meget PS1 og PS2, fordi der var jo bare skole, stort set, at skulle tænke på. Så, ja, det er jo det. Mange timer foran det der, også sammen med venner, men aldrig rigtig kommet i gang med online-delen. Det har altid været den mere klassiske mod A1 eller mod venner, at jeg har spillet, eller med venner også. To venner mod A1, synes jeg også kan have et eller andet. Ja, selvfølgelig.
Nå, men det var altså, det var også fedt nok et eller andet sted, at, at man ikke bare har en, der, der aldrig nogensinde har rørt gaming før, ja, kan man sige. Ja, ja. Altså, det kan godt være, at du ikke er, altså, ikke fordi du er FIFA-ekspert, eller, eller FIFA-nørd, eller hvad man skal sige, men, men altså, man, man ved, at altså, du er en, der har, har prøvet det selv før, og ved, altså, ja, hvad det er trods alt. Ja, bare det, det at have lige, altså, fordi det er ligesom med almindelig fodbold, der, der, selvom jeg aldrig nogensinde, for lad os bare tage et eksempel, har prøvet at hakke sådan en dropbold, den der lige når at ramme jorden en gang, som så bare bliver drønet ind, så mærker du stadig, du kan mærke mekanismen i foden, ja, der, ja, selv har prøvet at gøre det, ikke? Og det er lidt det samme med det her, ikke? Det så det var fedt lige at mærke en controller igen, og jeg kan stadig mærke, det sidder stadig i hænderne, det her med for eksempel lige L1 ind, og så en aflevering, ja, eller han løber afsted, ikke, og du kan sende ham afsted på trekant, måske prøve at løfte den samtidig med L1 og sådan noget. Så det sidder der heldigvis stadig. Okay, det er jo cool nok. Ja, det var noget tid siden, jeg havde spillet sådan rigtig sidst, men det har været dejligt nok lige at få en konsol ind igen, så den står klar til at blive sat til en gang imellem, hvis jeg lige vil hygge mig lidt. Perfekt. Jamen, det var også lækkert nok. Jeg tænker egentlig på sådan, hvordan har din... Fordi nu siger du, nu har vi snakket lidt om, hvordan du sådan er kommet ind på det, og altså, hvordan, altså lidt din baggrund og så videre, men nu hvor du, nu kan man sige, det er næsten slut, altså vi har lige playoffs på mandag, men altså alle udsendelser er sådan set slut. Hvordan har din oplevelse sådan generelt været sådan kort opsummeret? Meget, meget, meget positiv og meget lærerig, og noget jeg vil huske altid, det er jeg helt sikker på. Ja. Jeg blev rullet forholdsvis sent ind i projektet, og derfor var jeg meget usikker på, hvor meget der egentlig sat op, men jeg kunne godt se, da vi var til pressemøde, at det var ret vildt sat op, det her, at vi kunne have tilsendt nogle skud af, hvad hedder det, af studiet. Og der kunne jeg godt se, at tænke, hold da op, det jeg slet ikke regnet med, det var så omfattende, og jeg synes, det havde været så flot et studie. Bygget på 4 dage eller sådan noget, tror jeg. Så, ja, det var godt nok også vildt. Der var Knæk Cancer show derinde, ja. Den pågældende, okay, lørdag, og så var det vel sagtens allerede om mandagen, at de var klar til det der. Det forstår jeg slet ikke, hvordan det kan lade sig. Vi begyndte jo at blive ned 5 minutter efter, vi var færdige anden dag, okay, så der er sikkert noget andet derinde. Ja. Derude, hvor vi er, bliver der optaget mange forskellige ting. Der er også lige de første par dage, mens vi var i gang, var DR ved at skyde, eller rettere sagt produktionsselskabet, der laver det for DR, var ved at skyde det der Løvens Hule iværksætterprogram lidt længere ned ad gangen, så der har været godt gang i den derude. Okay. Men alt i alt super positiv. Har været sådan en vild intens boble at være i. Og på den ene side, så tænker man, men det er jo lang tid siden vi startede, men det er det jo slet ikke. Det er bare det, så det har været så intenst. Det er jo det. Og det er så, altså det er også fløjt stadig eller andet, fordi jeg husker altså, ret tydeligt første runde, hvor jeg meget spændt sat mig foran skærmen og var klar på at se det, og det er sådan, ja, yeah, det er ret vildt, at det, nu er det allerede slut et eller andet sted. Altså. Ja, præcis. Jeg har set lidt tegninger, jeg har fået tilsendt på mail fra Forum til på mandag, det bliver også super fedt. Altså, ja. Det gør det helt sikkert, uden jeg lige sådan forstod detaljerne i det, så jeg kan i hvert fald se, det er i hvert fald noget, hvor der bliver arbejdet benhårdt for at gøre sig klar. Jeg tror faktisk allerede, de første tekninger mødte ind her i morges kl. 7 derhen, for at begynde at gøre det klart. Så det er et rimelig massivt setup, og jeg synes det også, det har været super spændende også at prøve den her del med at have publikum på, hvilket jo egentlig gør det lidt mere udfordrende, selvom der er plads til 7500 mennesker derinde, og der har måske lige været på den gode side af 100, når vi har haft Derby for eksempel, eller Randers Brøndby, hvor der også var vildt mange mennesker. Mm-hmm. Men det har været et andet aspekt af det. Jeg synes faktisk, når jeg har prøvet, nu har jeg selvfølgelig også siddet og prøvet at streame lidt, når Arke har været afsted, eller Far til Jyst den her den anden dag. Ja. Jeg synes egentlig, jeg savner dem lidt, publikum. Altså de sidder lidt alene derinde i deres pot, de der spillere. Det er rigtigt. Og jeg synes, det giver et eller andet til oplevelsen. Og det behøver ikke være flere tusind mennesker, men bare lige det der lige kommer et klap, eller et positivt tilråb en gang imellem. Det synes jeg kan et eller andet, for det bliver jo sådan lidt dødt, synes jeg, der jeg sad og så Ysten den anden dag, selvom han er enig, fest i sig selv, ikke? Så der tror jeg, det kan altså et eller andet, det håber jeg da, at de vil tænke lidt over, udover når det lige er til VM, fordi der er jo selvfølgelig nogen, der er samlet i London, steder der. Men måske til Champions Cup rundt omkring, begynder at tænke at få noget publikum ind, det må der også være et marked for, tænker de pågældende steder, at komme ind og se de her verdensstjerner, som det 100%, jo er. Altså, så det synes jeg også er top positivt hele vejen igennem. Det synes jeg nemlig også, altså, det er noget, jeg synes er virkelig, virkelig noget, jeg virkelig gerne vil rose ESU igen for, det er nemlig det her publikum her, fordi det, altså, så har der været for eksempel Klaas, Kejlekongen, der har været hans sang derinde, altså, nu ser vi, altså, Randers har jo sindssyg opbakning, hver gang de spiller, nogle gange så zoomer de jo publikum, hvis Brøndby spiller, så sidder der nogle knægte i en Brøndby-trøje, og så videre, og
altså det synes jeg, det gør det så meget federe, end altså det er bare to, der sidder. Jeg tror faktisk, det er en af de ting, der har gjort det med til at gøre Superligaen bare lidt mere spændende at se. Ja. I stedet for, at du bare har to, der sidder over for hinanden, og bare hver gang den ene scorer, så bare sådan, ja, yeah, kom nu, eller sådan noget. Ikke? Altså det, fordi jeg tror også, at publikum er så intimiderende, at det gør, at spillerne også, altså det gør, at spillerne er med til at juble, når det er. Fordi jeg tror, ikke, jeg tror hvis der ikke havde været publikum på, så tror jeg ikke, vi havde set nær så mange, kan man sige, jubelscener, eller hvad man skal sige, som der har været. Så det synes jeg er helt fedt. Det tror jeg, du har ret i, og vi har jo også vi har set nogen, der har... Altså nogen har, vi tror også, Nørmark og jeg har snakket om det, at det smelter lidt sammen det hele, fordi den her uge har været så sindssyg, men jeg kan ikke huske, om det var mandag, tirsdag eller onsdag, men det her med, at der er nogen, der virker som om, de bliver løftet, når de kommer ind i det studie. Præcis, ja. Og så er der andre, der egentlig har det bedre med at spille over på parallelstreamet, hvor der jo også, der kan også komme tilskuer, end det har vi hørt, når Randers har spillet og så videre. Men det er bare lidt noget andet, der er ikke, altså der er ikke, det er stationære kamera, hvor her der har vi folk, der løber rundt med tre, jeg tror, vi har tre forskellige positioner, og så en kran samtidig. Ja. Og så selvfølgelig bare generelt lidt flere publikummer inde. Ja. Så det tror jeg helt sikkert, at det er jo igen det, der gør det skidespændende, også med dynamikken, ikke? Fordi hvem er det lige, der... Hvem står for presset af dem, der ikke er vant til det? Mm-hmm. Marcuso er vant til at spille foran mange mennesker, har prøvet det. Arke er, Albacha er. Men ellers så vil det være... Det vi kommer til at se forhåbentlig på mandag i Forum, det vil være nyt for rigtig mange af dem, og det er jo også derfor... Der er sikkert nogen, der går hjem og tænker, hvis der er flere spillere, der har repræsenteret det pågældende hold, der skal træneren hjem og finde ud af, hvem er det, der skal spille her. Ikke? Ja. Det er jo bare et sikkert valg, ikke? Også fordi han kommer, der er nogen, der bliver skuffet, hvis ikke de får muligheden for at spille. Og jeg, det er ligesom, ryger ud i kvartfinalen, jamen, så er det slut. Går du videre fra kvartfinalen, så er det lidt mærkeligt, hvorfor de skulle skifte ud på holdet. Så dem, der ligesom stiller til start, det må jo også gå ud fra, det er dem, der spiller færdig for det pågældende hold. Så det har været spændende, og ja, altså, det kan være svært for folk at sætte sig ind i og sige, men hvorfor pokker er det, at nogen har svært ved at få det til at spille for sig, fordi det er samme spil, det er samme controller, det er samme alt muligt, muligvis samme skærm, som de er vant til at sidde ved. Ja. Men det er jo bare, altså, lige pludselig, når du er i det der, den der setting, ikke, det er ligesom nogen, der præsterer sindssygt godt online, men ikke rigtig kan få det til at spille for sig. Præcis. Jeg tror også, vi samlede den anden dag, Nørmark og jeg, med pokerspillere. Altså, der er også nogen, der er uhyggelige online og æder alt, hvad der rører sig. Lige snart de kommer ud og sidde, der er det bare noget andet, fordi du sidder og kigger et andet menneske i øjnene. Ikke? Og nogen kan altså godt lide den model, andre vil hellere gemme sig lidt væk. Ikke? Men det er jo også noget, det er jo selvfølgelig også noget, man er nødt til at udvikle, hvis man gerne vil op og vinde for eksempel VM. Det er det nemlig. Og det er jo kun godt, altså, fordi tanken med i Superligaen er jo også forhåbentlig, at vi ser nogen, der udvikler sig og bliver endnu dygtigere, end de er. Og så også nogen, der sidder derude ved skærmen og tænker, jeg har sgu også godt tænkt mig at prøve det der. Som Nørmark også har snakket om, mener det, Marcus, han snakkede om, der pludselig dukkede op ud af det blå og gjorde det sindssygt godt til PM. Og det er jo det, der er meget fedt. Der er forholdsvis kort vej. Hvis du rent faktisk går rundt med ikke et skjult talent, men et talent, du i hvert fald ikke har tænkt, okay, jeg prøver det af, nu prøver jeg at gå ud og møde nogen, der er virkelig gode. Det er nemlig, ja. Og det er jo, det synes jeg, det er ret fascinerende. At, det er det virkelig, ja. På den måde er der ret lige vilkår for pludselig at kunne gøre det godt, og det er jo også det, jeg glæder mig allerede, når der forhåbentlig kommer en sæson 2, til at se, hvilke nye ansigter kommer vi til at se. Det er nemlig det, ja. Det er også det, jeg har tænkt over. Det er nemlig det, at hvordan, og eventuelt om, altså nogle klubber vil sådan prøve at lave lidt, hvad skal man sige, godsøjne transfers, altså prøve at rokere lidt med truppen osv., det er noget af det, det er faktisk noget af det, jeg tænkt var noget af det allerfedeste, hvis man skal sådan snakke en mulig sæson 2. Ja. Det er den her med, hvordan kommer klubberne nu til at håndtere, fordi nu har man prøvet det, og der er jo sikkert, altså nogen kan jo udnytte det til deres egen fordel, og måske er det skidt for nogen, fordi, hvad hedder det, hvordan skal de håndtere det i næste sæson og så videre. Ja. Så det synes jeg er et mega spændende aspekt, kan man sige. Ja, og ja, men eksakt, og der er det jo også, det er jo bare, jeg har også gået sådan og tænkt lidt i mit hoved, tænkt, hvordan griber de det andet klubberne, nogen har valgt en lokal forankring, men når de har draftet spillere, nogen har ikke skelet til det, men derfor så, jeg har da også gået og tænkt, jamen, Bæk har gjort det virkelig godt med et hold, der har været noget under det, som de andre har haft at gøre med. Han har alligevel virkelig givet mange problemer og scoret sindssygt mange mål og virkelig vist nogle talenter. Altså det vil da være oplagt, uden jeg aner, om de har tænkt på det overhovedet. Men FC Midtjylland, han kommer fra det område selv. Ja. Det vil jo give mening, hvis de vil have noget mere lokal forandring. Det kan også være, de bare kører videre med Nil og The Kid. Og så er det også super fint. De har også gjort det godt, og også med i form. Det kunne være en mulighed, så det bliver ret spændende at se, hvad der kommer til at ske på markedet.
100%. Nu vi lige snakker, hvad kan man sige, inde på det sæson 2. Hvis der skulle komme en sæson 2, kunne du være frisk på at lave det igen så? Ja, som udgangspunkt helt klart, hvis jeg bliver spurgt igen, og hvis min chef mener, at det kan hænge sammen med de andre forpligtelser, jeg har, men det er jo gået godt her i efteråret, kan man sige. Så hvis de er interesserede i at få mig på igen, så vil jeg være meget interesseret i at sige ja, også for at prøve af, hvordan at, altså der kommer jeg jo ind på en, hvad kan man sige, på forkant, så at sige. Kender spillerne, har snakket med dem, og været gået op og ned af dem i et ret intens forløb, som... Ja. Som det her, og kender også spillet bedre, kender Jakob bedre. Jakob er mere komfortabel og udviklet sig sindssygt flot, synes jeg, på tv. Han sagde det også selv, han var også skide nervøs forud for den første dag, og det kan jeg jo sådan set godt forstå, hvor jeg har været nervøs for den anden del af det, altså det er rent fagligt omkring spillet. Ja, lige præcis. Så jeg synes jo, det ville være fedt, hvis vi ligesom kan sige, okay, nu har vi ligesom begge to fået krydset den af, og er mere komfortable på hver vores måde, så er det jo bare sådan, det skal være. Ja, man kan jo sige ikke nok med, altså, at I er ligesom kan krydse den af og sige, nu det, altså, nu er I klaret den, altså I er klaret den med altså stor stil, må man jo sige. Altså, det synes jeg i hvert fald, det tror jeg er rigtig, rigtig mange, der har fulgt med os, er enige med mig i, altså det har virkelig, det har sgu føles godt at se det. Det er ikke sådan, at man tuner ind og tænker, åh nej, nu skal jeg høre på dem der igen, eller sådan noget. Altså det har virkelig været fedt, fordi I har været med til at gøre det til det produkt, som det er, at det faktisk føles endnu federe, netop på grund af, at I er gået til opgaven på den måde, som jeg faktisk har altså, ja, klaret det så godt, som jeg har. Så det er bare kæmpe kredit til jer, for det er altså 100%. Det er jo kun fedt. Jeg kan godt sige, i forhold til, hvad jeg ellers plejer at lave, så var jeg markant mere nervøs, kan man sige. Ikke så meget for det at være på, fordi det begynder efterhånden at sidde der efter sådan en tid. Ja, det må man forvente. Men mere reaktionen, ikke? Fordi normalt, hvis jeg går på skærmen og laver en eller anden en random Premier League lørdag eller Superliga, så ved jeg, så nogle gange, så er der måske nogen, der synes, jeg lige er lidt under niveau, så skriver de måske det. Der er også nogle dage, hvor nogen, der skriver, jeg synes, jeg er lidt over niveau, men jeg ved cirka, hvor jeg ligger henne. Ja. Her anede jeg det ret beset ikke. Jeg kunne have gået ind og lavet noget, jeg selv synes var rigtig godt, og så kunne jeg have fået 10 beskeder fra folk, der sagde, det er virkelig, det er du virkelig ikke særlig god til. Men det har været meget positivt, og der er heldigvis nogen, der var så, altså meget sød, skrev rigtig sødt og savligt med, hvordan de synes, vi skal ligge snittet på kommenteringen, lidt mere play-by-play, lidt mindre play-by-play, lidt mere info om det, lidt mindre info om det. Og det har bare været super fedt, og det gjorde, at vi allerede sådan på dag 3, vil jeg nærmest sige, måske dag 4, synes jeg egentlig, vi ramte ikke indeks 100, for det kan man næsten aldrig. Nej. Men noget, hvor jeg siger, her synes jeg, vi rammer et niveau, hvor det kan vi i hvert fald godt være bekendt, og det har bare været super fedt. Der er også nogen, der har fået nogle negative skrive, men det er mere folk, der ikke forstår det, eller ikke vil forstå det. Eller ikke det. Selvfølgelig. Og det er også fair nok, og det er jo, hvis man ikke... Hvis man ikke kan lide det, så kan man ikke lide det, men det er jo svært, og altså, det er bare sådan, jeg tror, så skrev det på Twitter på et tidspunkt, at det er sjældent, jeg oplevede noget, hvor folk har så travlt med at skrive om noget, de ikke skal se. Altså, det er egentlig det, der er sjovt, Ja, og min kollega Kasper Højgaard, han formulerede det egentlig meget godt, synes jeg, fordi der var en, der skrev sådan, men hvorfor er det sjovt at se nogen sidde der, man gør det jo ikke selv, og man bla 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 bla. Ja. Man bare skrev, men der er 1 million mennesker, der ser kagebagning på DR. Altså, det gør jeg også for eksempel, og jeg spiser ikke kage, og jeg bager aldrig, jeg kan ikke finde ud af noget som helst. Men jeg ved ikke ret præcis intet om kage, men det er sjovt at se nogen, der er passioneret omkring noget, og kan finde ud af det. Præcis. Og der er også rimelig godt payoff på, når det så går galt eller godt. Der behøver jeg ikke at vide noget om kager, for eksempel, for nu at blive det spor, for at se, at den der lavkage, eller den der kant, eller hvad fanden det hedder, fondant, den er faldet sammen, og den er ikke glat nok. Og ligesom her, der kan du også godt se, at der er det ikke så heldigt, når man indkasserer 2 mål på de første 10 minutter. Det er det. Så jeg synes, der er ret skarp payoff på det, og fred være med det, de fleste henvendelser, også de negative, har været sådan rimelig savlige. Der har altid været nogle dinosaurer imellem, ikke? Og det er jo så bare sådan, det er fair nok. Men jeg har også bare skrevet til, men der er ingen seertvang. Men det, der betyder for noget for mig, det er, jeg har fået, og dem har jeg fået en solid håndfuld stykker af, det er nogle unge drenge på en skyde på en 13, 14, 15, 16 år måske, der har skrevet til mig på Messenger og sagt, at det er det bedste, de har set i tv. Muligvis nogensinde, fordi de ikke ser så meget flow til det. Ja, det er det. Så det er jo fedt den vej rundt, og det er jo også klart, det der er målgruppen. Hvis der er nogen andre, der heldigvis også været nogle lidt ældre, der har skrevet til mig, jeg sad lige og så det, jeg blev sgu egentlig helt fanget af det. Jamen, fedt. Og det er jo også tiltænkt som, det er jo ikke sådan, du skal sidde og se 5 timer mandag og tirsdag, men vi har jo kamptidspunkter på plads, og der er jo nogen, ret hurtigt får man sådan en indikation af, tænker, hold da kæft, det er en appetitvækkende match, den her, den vil jeg sgu gerne lige se. Måske tager man lige en til, og hvis man kun ser den ene, så er det også fint. Altså, det er jo også noget at gå til og fra, man har det kørende som stream, mens man sidder og ser CL eller et eller andet, eller Superligaen om mandagen, det er jo også længe fint. Altså, lige præcis. Det kan man gøre, som man lyster. Der er frit valg.
Jamen det der, det er meget lidt, det er sådan meget nemt, hvordan skal man sige det, sådan at indtage altså det indhold, fordi det er jo bare, du behøver jo ikke engang nødvendigvis at se det med lyd, altså hvis du bare lige hurtigt vil ind og kigge sådan, hvordan går det lige i Lyngby-Hobro-kampen, så kan du bare lige gå ind og kigge, det er dem der spiller, og det står således og således, altså ja. Det er jo, og det, er, altså, det går også så hurtigt i FIFA, at altså, du kan godt tillade dig lige at bare lige, altså, se lidt af det, uden at du føler, at du går altså gå væk igen, uden at du misser helt vildt meget. Hvor, altså sådan noget som altså en rigtig fodboldkamp, det er jo meget langsomt opbygget og sådan noget der. Og hvis du lige, altså så kan du misse en halv time, og så har du måske ikke gået glip af noget som helst overhovedet. Men her, hvis du misser en halv time, så kan du glip af hele kampen. Ja, præcis. Og det er jo også, altså, der er jo ingen tvivl om, og det tror jeg alle vil genkende til. Selvfølgelig er det fedt at se nogen, der spiller sig ud, score flotte mål, vi har nogle gange set. Dingo og Fredberg, når de først kommer i gang, ikke, så er det jo nærmest kunst sammen med Fatih Ystyn, ikke? og Arke og Marcuso på deres sådan, jeg tror også, jeg har brugt udtrykket, maskinelle måde, og det er positivt ment, og det har Mads R. jo også virkelig i den grad vis, synes jeg. Men det mest spændende, det er jo selvfølgelig, når vi har en af de her kampe, der tipper frem og tilbage hele tiden, ikke? Hvor man sidder på kanten og sidder og tænker, altså, husk den der OB Midtjylland-kamp, ikke? Hvor der bliver scoret til sidst alligevel, ikke? Altså, det... Ja, det er helt vildt, ikke? Og det er jo selvfølgelig spændende, men når vi så har de der kampe, hvor man bare siger, okay, der er gået 3 realminutter, og det er lukket fuldstændig, så er det forholdsvis hurtigt overstået. Og det synes jeg jo også er et eller andet sted af en kvalitet, altså okay, on to the next one. Sådan vil det jo også være med en almindelig fodboldkamp. Nogle gange er rammer du lige en federe dag end en anden, ikke? Hvor vi har haft nogle aftener, hvor det har bare været som perler på en snor af helt sindssyge opgør, ikke? Og så er det jo andre, der har været sådan lidt mere mellemvareagtige, ikke? Det er nemlig det. Så, men sådan er det jo. Det er også, det er også derfor, det afspejler jo egentlig meget godt nationale fodbold også. Det går bare lige en postgang hurtigere, både selve spillet og selvfølgelig også den tid, som det tager. Selvfølgelig. Altså, jeg synes jo egentlig er en del af charmen ved, nemlig FIFA et eller andet sted, fordi jeg vil sgu gerne indrømme, altså ikke fordi jeg ser mega meget Superligaen, men altså, det er måske også et dårligt eksempel at bruge, men altså, hvis jeg nu bare alligevel skulle sammenligne det, så kan du nogle gange godt kigge på kampprogrammet og så sige, den her kamp, det er ikke lige noget for mig, eller sådan noget der, men jeg føler i hvert fald selv, at når jeg har været at kigge på kampprogrammet til E-Superligaen, så har der ikke været en eneste kamp, men måske med meget, meget få undtagelser, hvor jeg har kigget på det og tænkt, wow, den der kamp vil jeg ikke se. Yeah. Altså, der er altid en eller anden en historie bag kampen, eller altså, det er bare nogle gode hold, der spiller, altså det ene eller det andet, der er altid et eller andet ved kampen, synes jeg, og det jeg synes, er det fedeste ved det. Ja, jeg er helt enig, og det er jo også derfor, at vi har altid haft det her gennemstillinger, som det hedder i tv-sprog, altså det her, hvor man ser Nørl og jeg lige skal sige et eller andet i starten af udsendelsen, og der tror jeg tit, vi endte med at sige noget med, at vi ser mange perspektiver i kampen, og det har altså været, fordi det rent faktisk har været tilfældet, fordi jeg synes ret hurtigt, selvfølgelig første dag og anden dag, det var sådan lidt, den skulle lige sætte sig tabellen, ikke? Ja. Så begyndte det hurtigt at sige, okay, nu har vi altså for eksempel Randers-drengene, ikke? Der var forholdsvis tidligt, hvor der skulle pres på, fordi de blev bare ved med at hakke lidt derudad. Præcis. Altså, de er så endt med at være det synes jeg, det mest formstærke hold. Altså, hvis man skulle lave en power ranking, så synes jeg, de står stærkest inden på mandag, ikke? Men ellers, det har været meget oftere, hvor jeg har siddet og tænkt, den kamp gad jeg også gerne have, at vi skulle have vist, ikke? Hvor man har siddet og kigget, vi har haft nogle fede kampe, så vi vil også gerne lige have haft de der 2 eller 3, eller hvad det nu er, over fra parallelstreamet, ikke? Og så har der været lidt misundelige på, at de har fået den, ikke? Men der skal være 4 på hver, og man kan jo nogle gange har man også en kamp på papir, hvor man tænker, at det her det bliver bare for vildt, ikke? Og så fuser den ud, så andre kampe, jamen for eksempel så Helsingør den anden dag, så vinder de lige pludselig over Brøndby, altså det er jo også helt vildt, ikke? Så jeg synes, det er heldigvis det. Jeg er helt enig. Altså der har været så mange perspektiver, og det har også hjulpet, som man har lært spillerne at kende, og jeg synes også, det har været, og der har jeg jo slet ikke været ind over, men ros til Simon og Amtor for de indslag, de har været ude at lave med spillerne, som jo har nogle ret fede historier, som bare er med til at bygge dem op som en form for brand samtidig, og det, at man lærer dem bedre at kende, det gør det også, at man bliver mere investeret i dem, og har lyst til at se det i højere grad. Sådan har i hvert fald været for mig, at jeg har set nye sider af spillerne her, ikke, end bare det, man ser, når vi er på, og det synes jeg er præcis. Super. Ja, det er jo nemlig dem. Altså, det er faktisk en ting, jeg også har skrevet ned i mine noter, som ikke fordi det skal være et kæmpe samtaleemne eller noget, men jeg kunne ikke godt tænke mig, fordi jeg ved ikke, hvorvidt du kan svare på det. Ja. Jeg synes nemlig, det er lidt sjovt. Jeg ved ikke, om du har set Al-Bashas tweet, han lavede her den anden dag, hvor det var, at han skrev, at de skulle spille kamp på B-streamen, og så havde han lige lavet nogle
først i nogle grinende emojis i parentes, og bagefter skrev han, at det, jeg kan ikke huske helt præcis, så ikke lige hænge mig op på det, men han, han gav i hvert fald udtryk for, at han var ikke tilfreds med det her. Og skal jeg være helt ærlig, så kan jeg egentlig godt følge ham lidt. Jeg synes i hvert fald, der er nogle gange, hvor jeg har kigget på en kamp og tænkt, hvorfor er den blevet vist på B-streamen og ikke på A-streamen? Jeg synes også, altså, hvis man kigger på nogle af holdene, så vidt jeg ved, så har Brøndby faktisk ikke misset en eneste kamp på A-streamen. Jeg tror faktisk, Brøndby er det eneste hold, der har spillet samtlige kampe på A-streamen. Og så har du et hold som for eksempel Randers, som jeg faktisk synes, det er måske også bare fordi, jeg blev gjort opmærksom på det, jeg har lagt mere mærke til det, men jeg synes, at der ikke er særlig mange B- eller A-kampe stream for dem i forhold til nogle andre klubber. Og jeg ved ikke om, hvordan ved du, at hvem sidder og vælger sådan noget her? Er det, noget, I lige sådan tager på dagen, eller hvad? Det er, hvad kan man sige, den øvre redaktion bag E-Superligaen, og så også et par repræsentanter fra DreamHack, og så selvfølgelig også vores folk, der sidder med seertallene. Fordi de går ind og kigger på, og der går der nogle gange sådan lidt iskold forretning i det. Ja, det er rigtigt. Jamen, hvor mange mennesker ser det, hvor er sharen, altså den her sharen, som er et udtryk for alle, der har tændt fjernsynet nu, hvor mange procent ser så det her. Men jo, hvis du spørger mig personligt, så synes jeg også, at det har været pissefedt alle gange, vi har haft Randers på A. Dels fordi de er nogle fede personligheder, de har været involveret i nogle ret vilde kampe, de er begge to dygtige, og det kan man sige. Men de har bare noget, de har noget power og noget karisma, og så har de selvfølgelig ikke mindst deres kæmpestore fanbase, ikke? Så jo, men igen, det er også ud fra en devise af, at vi vil gerne have alle ind x antal gange, det er i hvert fald det, jeg har fået at vide. Men det er jo nemt for mig at sidde og sige, fordi det er ikke mig, der tager beslutningen, så jeg skal bare videre formidle det. Ja. Men det er i hvert fald sige, for sådan som jeg har oplevet, jamen jeg synes, Randers har været super fed alle de gange, de har været helt på enig. Ja. Så nu må vi se, hvordan det bliver på mandag. Ja, jamen, det er det. Der er to kvartfinaler på, man kan sige, hovedscenen, og så de to andre på den anden, og der er også, altså alle de fire klubber, der ryger på B, især de to, der så ender med at ryge ud, og derfor ikke får lov til at spille, kan man sige, på den helt, helt, helt store scene. Ja. De vil jo være skideskuffede, ikke? Men det, jeg tror, det er lavet fra en devise af, at det skal op være en aften, hvor folk er, publikum er varme, og det kan blive lidt voldsomt, hvis du skal se 7 kampe med tanke. Ja, det må man ikke sige. Vi har også forkamp, og vi har lidt underholdning undervejs og så videre, og det skulle jo gerne være sådan, at folk stadig har noget energi tilbage, når vi rammer et grand final, som er bedst. Ja, helt enig. Men jeg kan sagtens forstå, og sådan er det jo. Det er jo det samme med weekend, der får vi også folk, der siger, hvorfor viser I ikke den, eller hvorfor skal vi se den, og alt det. Så det er helt fair, at stille spørgsmålstegn ved hvordan og hvorledes. Alle vil jo helst spille på A naturligvis, men de har så også leveret varen de gange, de har været på B, Randers, så jeg vil godt ros til Albert. Ja, det er rigtig nok. Jeg har også lavet et par fede jubelscener og så videre derinde, så de er altid også de to drenge der. Det er også cool nok, altså, men altså, og det er også rent nok, det du siger, det er man jo også nødt til at acceptere, at altså, så går der lidt business i det, som du siger, fordi ligesom i en weekend, hvor du har City og Southampton, og så har du Huddersfield og Wolves, jamen, så er det jo klart, at det er jo nok City, det man viser, fordi ja, det største fanbase i altså det er dem, der har flest fans i Danmark, mellem der går ud fra, det er den største klub af alle de fire hold, bare lige for, hvis man bare lige bruger dem til at sammenligne med. Ja. Og så er der jo nok nogle fans af Huddersfield eller Wolves i Danmark, der sidder og er lidt skuffet. Men det må man jo også bare acceptere, det er jo selvfølgelig en del af det, og det er jo nok altså, på samme måde, det har været på, hvad kan man sige, med E-Superligaen. Ja, der er også nogle gange, altså jeg kan også se vores kongolleger over på TV3, så skal de høre nogle gange for, at de viser United for eksempel. Jeg tror også, de havde noget, jeg kunne se folk øffe lidt over, at de viste Liverpool Røde Stjerne i stedet for PSG Napoli. Ja. Og det er også fair nok, men dem, der tager beslutningen, det er altså bare folk, der er inde i materien på tal. Ja. Og man må bare konstatere, at Liverpool og Manchester United har bare så afgjort den største fanbase i Danmark, og det er uagtet om, sat på spidsen, om United, de slutter nummer 16, 4 sæsoner i træk, og Manchester City vinder de næste 10 år, så vil det stadig være tilfældet, at det vil stadig altid, det vil altid trække mere. Så kan der være nogle gange nogle exceptionelle situationer, en nedrykningskamp, eller en decideret mesterskabskamp, så vil der ske noget der, men det er fuldstændig, som vi kender det fra Superligaen, der har vi jo også efterhånden over tid fået opbygget en stor kendskab til, hvad der trækker, og hvad der ikke trækker, og det er meget, meget sjældent, at der kommer nogle afvigelser. Et eksempel kunne være FC Nordsjællands mesterskab i 2012, hvor vi var heldige at have kampen, hvor
FC Midtjylland AC Horsens, som jo normalt ikke vil være første valg overhovedet, var det selvfølgelig der, fordi det galt et mesterskab, og trak jo rigtig mange seere. Og så var det dengang Hobro, de rykkede op i 2014, der var nogle ret vilde, en ret vild effekt der, at de gjorde det så godt i starten, og det var blandt andet også fordi, gætter jeg på, at der var DR havde lavet en dokumentar om Hobro, og det vil sige, der kom pludselig et bredt segment over og fulgt med, og det vil sige, jeg mener, den første, hvad bliver det, september, weekenden, sådan slut august, start september 2014, der var en mandagskamp mellem Hobro og FC Nordsjælland, var den mest sete kamp i den runde, og det var nogle helt sindssyge tal, fordi det er så sjældent, at der er nogle større divergeringer der, ellers så ved vi sådan cirka, hvem der trækker hvad. Men jeg kan sagtens forstå det her, det er jo selvfølgelig også, det skal også høre med, det er en anden dynamik her, hvor der ikke på samme måde måske er opmærksomhed om de klubber, der plejer at være opmærksomhed om, og så pludselig ser man, okay, Randers kan noget, fordi de blandt andet har nogle, som jeg var inde på før, fede personligheder, fede fans osv. Så det er jo også der, hvor den lige skal lande, og det kan være, det bliver en anden dynamik, der er til foråret, når skråstrej hvis E-Superligaen vender tilbage. Men, men igen, det er lidt gætværk, fordi jeg er ikke ind over kampvalgene, så jeg kan godt trække på de erfaringer, jeg selv har gjort mig fra TV-seertal og så videre årene igennem. Ja, det er jo det. Altså det, som sagt, det tror jeg bare, man er nødt til at acceptere desværre, også fordi der kun er altså en hovedkanal, og du har en B-stream. Så altså, der er nogen, der er nødt til at være sorte pære, og nogen måske oftere end andre, og man kan jo nemlig også sige, hvis man skal følge den her logik med altså antal af fans, så må man jo sige, at Brøndby nok er, altså fordi at de har været på A-stream, så vidt jeg ved, stadigvæk flest gange. Ja. Altså det er jo bare dem, der har, altså, for det første Fredberg, den går kæmpe stjerner på scenen. Brøndby, de er forsvarende klubsverdensmester, og så har du Fredberg, der altså, laver YouTube-videoer ved siden af. Så det er jo klart, at jeg går ud fra, at Fredberg og Dingo må nok, hvis du bare spurgte sådan, seerne generelt, så ville de nok ligge i hvert fald nær toppen af mest efterspurgte, kan man sige. Jeg sådan lige, hvis jeg lige tænker tilbage på de publikummer, vi har haft igennem tiden, altså dem, der har været klart flest Brøndby-trøjer, jeg tror også, det er dem, der har sammen med August, da han... inden han trak stikket og dedikerede sig lidt andre ting, efter han ligesom havde fået sat FCK godt i gang, og han kommer så heldigvis tilbage på mandag. Der var det også de mest populære, kan man sige, for det har selvfølgelig været god mulighed for at få taget nogle billeder sammen med spillerne, enten inde i studiet eller ude i mellemgang, kan man sige, hvor vi har haft sådan en E-Superliga-fotovæg, og der har de heldigvis været søde alle sammen til at stille op til det. Så det tror jeg også, men det er selvfølgelig ikke altid, det afspejler seertallet, det svinger lidt, og nogle gange så kommer der også tal, det kender jeg også fra, når vi modtager de seertalsmails, så tænker man, hvorfor fanden scorede den her kamp ikke, og den havde vi store forventninger til, og så er der andre weekender, så kan man sige, hold da op, den scorede godt nok, den performede klart over, ikke? Og der er så mange ting, der spiller ind, så man fatter det slet ikke. Ja, altså, det er klart. Det er helt sindssygt, alt det der spiller ind af, hvordan er vejret, andre events, hvilken dag er det på ugen, hvilket klokkeslæt, Hvad ligger det over for alt sådan noget? Altså det er virkelig en videnskab, det der. Det er også derfor, der er jo hele afdelingen dedikeret til at lave det, der hedder scheduling, hvor man sidder og finder ud af, hvad er det, vi skal vise, og hvornår skal vi vise det. Ja, præcis. Det bringer mig også måske lidt videre til, hvad kan man sige, det næste spørgsmål, fordi det kan lige starte med at stille spørgsmål overordnet, og så kan jeg lige komme ind på lidt mere specifikt noget, jeg har haft i tankerne selv. Først og fremmest, det er, altså, nu har jeg snakket lidt om en eventuel sæson 2. Først og fremmest, hvad... produktionsmæssigt, strukturmæssigt og så videre, hvad tænker du kunne ændres til en sæson 2? Bare lige meget kort opsummeret. Ja, men jeg er lidt splittet omkring den, fordi et bud kunne måske være, men det er også ud fra sådan, hvordan er det at holde dampen op for publikum, for eksempel. Ja. Om man skulle tænke i at forkorte det en time, eller skære en kamp, eller sådan noget. Men omvendt, jeg er så kommet lidt fra det igen, fordi det vil så også gøre, at vi vil have svært ved at have vores analysedel omkring det, altså vores hjul gennemgår kampene slavisk, som de sker, og ikke mindst til sidst, hvor Hammer, Nørl og Armtoft blandt andet har tid til at kigge grundigt på stillingen, gennemgå resultaterne, se højdepunkter fra parallelstreamet, have deres power ranking osv., og så ikke mindst også indslagene omkring spillerne, og det synes jeg bare vil være ærgerligt, hvis det skulle ud på en eller anden måde. Ja. Så jeg altså,
og så kan jeg nogen sige, kunne man vise færre reklamer? Ja, i teorien, men det er en forretning, og der skal også tjene penge. Det er dyrt at lave tv, også meget dyrere end folk de tror, sådan helt generelt. Ja, det er præcis. Og der er virkelig mange, der er sindssygt mange mennesker involveret i det her. Vi får sådan nogle, jeg tror også Jakob omtalte det, men vi får de her produktionsplaner, hvor vi har en oversigt. Altså lige så meget en e-superliga-aften er, at der er ved at skyde på 20-30% flere personer involveret, end der er, når vi laver Premier League for eksempel, eller en anden produktion, og det er ud fra selvfølgelig også, der er nogle admins på. Ja. Der er lidt ekstra fotografer måske, der er lidt ekstra det, der hedder EVS'er, altså dem, der sidder i sådan en lille fin boks og kører. Altså det er dem, der tør for, at man, hvis man skal gense Ystyns flotte langskudsmål, ja, så er det dem, der har fanget det, kan man sige. Så har de sådan en lille scroller, de sidder og kører på, og okay, så kan de lave en playlist, og så siger produceren, ja okay, er vi klar til, at vi skal se Ystyns flotte langskudsmål, så siger EVS'en, ja, den kører nu på grøn. De har sådan nogle farveopdelinger, de der, for man ikke går kold i tal og sådan noget, fordi kameraerne... Åh, ja, selvfølgelig, ja. De har tyder typisk noget med grøn, guld, hvid, blå, tror jeg nok, så man, det ligger så langt fra hinanden som muligt, så man ikke miskommunikerer. Ja. Og så siger produceren, ja, kører grøn, start, bang, så trykker han på EVS'en, og så kører den ud og kommer ud i fjernsynet. Og dem er der også nogle flere af, fordi vi skal være sikre på, at det hele det bliver fanget ind. Ja. Så der er sindssygt mange mennesker involveret, men jeg tror også, det har været sjovt for Jakob at prøve at være bagom, fordi det var, jeg kan huske det lige så tydeligt fra dengang, jeg selv begyndte at lave fjernsyn, at der var bare så mange flere mennesker involveret, ja, end man overhovedet kan forestille sig. Altså, det er helt vildt. Ja. Så der har også været mange omkring det. Så jeg ved sgu ikke, hvad fan man lige skulle finde på af ting, der kunne forbedres. En lille bit ting, det er sådan noget som, at jeg synes, det var meget sjovt, hvis man under lodtrækningen, hvis man vandt den for eksempel, også kunne tage stilling til noget med modstanderen. Altså for eksempel sige, hvis man spiller mod FCK og Mads R, så kan det være, at den trækker lodder, og så i stedet for, at man kan bestemme matchuppet, eller hvordan man selv vil spille ude og hjemme, så kan man for eksempel sige, jamen vi bestemmer, at Marcuso skal spille først på hjemmebane. Ja, præcis. Det giver et ekstra twist til den, ikke? Der kan man se, at Ystyn og Marcuso vil altid gerne have på udebane til sidst af åbenlyse årsager. Så det kunne være et lille twist der, men det, jeg ved ikke, om det er noget, de har i tankerne. Men det kunne i hvert fald være, hvis man skulle prøve at lige give dem lidt et notch. Så pis. Men ellers er det jo noget, jeg håber, at man går ind og evaluerer helt sikkert og ser, hvad fungerer godt og hvad fungerer mindre godt. Men alt i alt synes jeg, at jeg synes egentlig, at den har ramt godt ud på ret mange parametre. Præcis. En ting, jeg havde skrevet ned, som var en eventuel et forslag, som jeg også godt kan se, at det er bare, det er lidt mere end bare en lille ting, der skal tweakes, men det kunne egentlig være meget sjovt også bare at høre dine tanker omkring det, om man burde sende på flere kanaler end kun kanal 9. Så i stedet for, at du har kanal 9 og en B-stream, så har du, lad os sige, 6'eren og kanal 9. Ja, det er ikke umuligt, at det kunne lade sig gøre, men som udgangspunkt tror jeg gerne, at man prøver at holde det på én kanal, ud fra en devise om, at så får du ligesom givet kanalen et brand omkring E-Superligaen og vice versa. Ja. Nogle gange gør vi jo det der, for eksempel, altså eksempelvis i går ligger FCK på 6'eren, og så ligger, tror det var, så på Eurosport 2 var så i gang med noget Arsenal samtidig. Ja. Men det er på ingen måde muligt, at man vil prøve at sprede det ud på noget mere flow, men jeg tror også, som udgangspunkt har de jo nok tænkt, at det her, det er et meget digitalt produkt. Og det er jo også derfor, at de har valgt at sige, at vi lægger det ud gratis tilgængeligt. Man skal sådan set bare have en app, så kan man se med. Men det er ikke umuligt, altså det er det på ingen måde. Det vil jeg slet ikke afvise, men der er nogle højere op i systemet, der det der med det. Ja. Jamen, det er også fair nok, og det, altså, det er også bare et skud i tøvlet måske, men altså, det kunne være meget sjovt, fordi ikke, at der er noget, som er skal i B-streamen overhovedet, men det kan måske for nogen være lidt svært lidt svært tilgængeligt et eller andet sted. Jeg ved sådan en, som min far, han sagde i Superligaen. Ja. For mig er det lidt nemt, fordi jeg sidder bare på UC Web TV, og så har jeg lige B-stream ved siden af en anden fan, men når min far han sidder og sagde det på almindelig Flow TV, og så, hvordan går det B-stream, om så skal vi frem med mobilen eller computeren, eller komme ind og se, og sådan noget, der er det meget nemmere, hvis du bare lige kunne zappe ned på næste kanal, og for at se, hvordan det går. Det var egentlig bare mere det. Ja, det kunne også sagtens være en mulighed, det vil jeg slet ikke afvise. Nej. Så har vi, jeg skal lige se, hvad tiden til det, vi har optaget i... Måske en 12 minutter endnu, eller sådan noget. Ja, det er fint.
fordi jeg havde egentlig skrevet, skal se hvilke punkter jeg har. Jeg har lidt om, altså generelt hvad hedder det, sådan en opsamling af i Superliga først runden, men også sådan lidt frem mod playoff, så kan vi måske lige tage til sidst, for jeg har lige et enkelt spørgsmål med, hvor blev det af? Den har vi her, hvad hedder det? Det var egentlig, fordi jeg snakkede også med, med min far om nogle ting, jeg kunne stille dig spørgsmål og så videre. Og han synes, det kunne være virkelig, virkelig fedt at høre dig om, altså hvis du kunne prøve at sammenligne det at present i Superligaen sådan versus rigtig fodbold, i godsvejen rigtig fodbold, altså fordi man kan jo sige, at det går meget hurtigere i Superligaen. Du har ikke lige, altså i fodbold kan du jo sidde 30 sekunder og snakke om dengang i 98, hvor der skete dit og dat, og jeg ved ikke hvad, men her der, altså du har måske 20 sekunder ikke engang til at snakke en hel, altså en hel eller andet emne igennem. Og på de 20 sekunder kan du have en chance op i den ene anden, og så kan det modstanderen gå op og score med det samme lige bagefter. Det du ser så ofte i fodbold. Så hvordan spiller det ind, kan man sige? Jamen det er klart, det er meget forskelligt. Og jeg vil sige, det blandt andet det her med, at du skal simpelthen være hurtigere til at eksekvere lidt fun facts. Og der er heller ikke plads til lige så mange. Jeg havde til den første aften havde jeg rimelig meget på bloggen omkring nogle icons og så videre. Ja. Men der er simpelthen ikke tid til det, så i stedet for at spille tiden i citationstegn på at sidde og lave det, så kan jeg bedre lide at tage det, der egentlig ligger ind i hovedet på mig selv, og så lige kommer til mig i momentet, netop fordi det skal eksekveres så hurtigt. Og så er det jo også det her, at fordi nogle gange i fodbold, der sidder du også nogle gange i gang med en anekdote, men så kan du se, så kommer der en giftig, skarp aflevering ind på den sidste tredjedel for det angribende hold. Så har du ligesom tid til at sadle om, men vi er blevet fanget nogle gange, Jakob og jeg, hvor Jakob måske også lige er i gang med at forklare noget, og så lige så, før man har set om, så kommer der et indlæg og skriver hjernet ind. Præcis. Og der er det jo bare at afbryde sig selv og bare skrige mål, ikke? Ja. Og der er det jo bare nemmere i almindelig fodbold, det er hurtigere at læse, hvornår er der noget fare på vej her. Det allervigtigste som fodboldkommentator, det er, at du ikke bliver fanget på bagkant. Altså, der er min tidligere kollega Niels Christian Frederiksen, der laver Champions League nu for TV3, han havde sådan et godt tip, kan man sige, hvor han siger, at man skal lave det, der hedder strygetesten. Det vil sige, at man stiller sig med delvist ryggen til fjernsynet, så går man i gang med at stryge sine skjorter. En god kommentator sørger altid for, at du ikke misser nogen chancer, simpelthen fordi du kan høre på hans stemme, hvornår der er noget, der er opsagt. Den er faktisk rigtig god at bruge, når jeg selv brugte mange gange, da jeg sådan i de tidlige kommentatorer. Det handler hele tiden om at være på forkant med, hvad der sker. Det vil sige, hvis du lige er i gang med den rigtig fede anekdote, eller din ekspert er i gang med den rigtig fede anekdote, så med mindre han, hvis han ikke afbryder sig selv, så er du simpelthen nødt til at sige, nu skal vi lige følge den her chance. Ja, det er præcis. Det kan være end det der, at man sidder og er i gang med at sige sådan et eller andet, og så kom de videre på gruppespillet, og så kan køre op der, fordi det sker nogle gange, og det er sket nogle gange også her, men vi er blevet bedre og bedre til det. Det vil sige, det er sådan den alt overskyggende forskel, og så også ikke kører så meget play-by-play, altså hvor man bare siger, hvem der har bolden og sådan noget, fordi det er ikke ligegyldigt, især fordi vi har nogle spillere, der er rigtig meget, men det bliver meget. Det bliver ret ensformigt. Det gør det nemlig. Så det fandt vi nok ud af, der sagde jeg allerede på dag 2 til Jacob, at vi skruer lige lidt ned for play-by-play. Jeg har også fået nogle messenger-beskeder fra folk, der sagde, at det var rigtig fedt, men de synes, det blev lidt ensformigt at høre på. Det kan jeg sagtens følge, jeg kan jo også hjem og høre det igennem. Ja, så det tror jeg, det er den største forskel. Det er jo ikke fordi, når man ser almindelig konventionel fodbold, der er folk også øjne i hovedet, og det er jo lige at finde den der balance, sådan hvis de kører den stille og roligt rundt ned i bagkæden. Jo, i starten af kampen kan du måske godt lige sørge for lige at få styr på Milans bagkæde, eller hvem det nu er, du kommenterer. Men ellers så er det jo noget med betoning, timing og så videre, der gør, hvornår er ligesom du skal sige, hvilken spiller det er. Og det er også derfor, selv her tager vi jo nogle gange lige en talepause på 10-15 sekunder. Der vil bare i almindelig fodbold måske være et sted mellem 45-60 sekunder. Det er egentlig et klart dogme, at minimum en gang per halvleg skal jeg tige stille i 45 sekunder, når vi snakker almindelig fodbold. Men det er også for at give folk lidt ro. Ja. Men det er, altså, det er en kunst uden lige det at kommentere. Og sige lige meget, hvor godt du gør det, jeg tror. Jens Jørgen Brink, der desværre gik bort for nogle år siden, fremragende kommentator, som har lært mange af dem, jeg nu lærer af, og har lært af gennem årene. Dem har han lært rigtig mange fine ting, og faktisk også lavet sådan et lille kommentator-ark sammen med Niels Christian Frederiksen, snakket om før, som jeg har brugt bare halvanden side, men den er skidegod. Jeg mener også, han havde en talemåde, der gik på, at uanset hvordan du er, så synes 10% altid, du er et fagehoved. Så, og sådan er den, og den er god nok. Du kan aldrig gøre alle tilfredse. Det er det, desværre. Meget, meget forskelligt. Hvad kan du godt lide ved en kommentator? Jeg har også selv nogle præferencer, når jeg sidder og kommenterer, ikke? Og så prøver jeg bare at eksekvere det så godt som muligt, men det er en skidesvær disciplin. Altså. Ja, det er det, og altså, du hører jo tit, at folk der snakker om,
Altså så, og bare lige for at tage et eksempel, altså så har du faktisk en duo som Niels Christian Frederiksen og hvad hedder han, Jan Mølby, hvor så har du nogen, der sådan, jeg kan ikke tage Jan Mølby, for han er så hvad kalder man det, upartisk, eller partisk hedder det, og så er der nogen, jeg kan ikke lide Niels Christian Frederiksen, fordi han er så kedelig at høre på, altså, og det er nemlig bare, du kan ikke gøre alt tilfreds, desværre. Det bedste, det allerfedeste, det er jo selvfølgelig, når nogen skriver på Twitter det her med, at de synes, kommentatoren holder med hold A, for eksempel, og så lidt længere ned, så er der en, der skriver, det er for dårligt, de sidder og holder med hold B, så kan man sætte dem sammen, ikke, og sige, prøv lige at finde ud af, hvordan der var ledet. Da jeg var hos TV3, der fik vi mails hver eneste gang, vi havde haft derby, hvor der var måske lige fordeling af nogen, der synes, det var skandaløst, hvordan kommentatoren de sad og håbede på Brøndby vandt, og den anden halvdel sagde, det var skandaløst, som kommentatorerne sad og håbede på FCK vandt. Så det er lidt øjnene, der ser og ørerne, der hører, ikke? Og sådan er det. Så det er enormt forskelligt, og som sagt, det er, folk har heldigvis forskellig stil, og der har alle jo nogle præferencer, og sådan er det. Altså, men det er den største forskel, synes jeg, det er det her med at lige vide, du skal være lidt skarp på det, og så er det jo generelt, du kører i et højere niveau. Altså, det er hårdere at lave FIFA. Jeg ved også godt, at minutmæssigt, der er det jo også, der, selvom det er mindre sammenlagt måske en almindelig fodboldkamp, så er det typisk hårdere at lave. Altså, det er det, fordi du er lidt op i højere tempo, der er flere mål, der er flere udbrud. Ja. Men det gør det jo også sjovt, fordi du har ikke rigtig sådan jeg har også nogle gange siddet, ikke så tit, og heldigvis perspektiver i næsten alle fodboldkampe. Jeg har også i min kommentatorkarriere på almindelig fodbold, nogle gange haft nogle kampe, hvor bare sidder og tænker, der er spillet 70 minutter, og det må slutte nu, ikke? For en bjælle. Men sådan det er også derfor nogle gange, hvis vi har kørt stor optakt til en på papiret rigtig fed kamp, og så er det, ender det med at blive røvsygt, ikke? Så er nogen spørger til mig, kæft, man, alt det er optakt for sådan en dårlig kamp, så men det kan man jo ikke vide på forhånd. Så man er sikker på underholdning, så gå ind på Netflix, eller tage cirkus, eller gå et eller andet. Det, fodbold, det er smukt, fordi det også er grimt nogle gange, synes jeg. Det er det. Ja, 100%. Der kan jeg 100% godt følge dig i. Ja, men så tænker jeg, altså vi har egentlig været rimelig godt rundt om det hele. Jeg har nogle punkter tilbage nu. Det meste er det bare lige sådan lidt filler, kan man sige. Ja. Jeg tænker, det allervigtigste, det er altså lige at få sat nogle ord på den her kæmpe playoff, vi har på mandag her. For det er jo det hele handler om nu. Det er jo, hvad kan man sige, det ultimative, som det jo ender ud med. Jeg har stilling lige her til venstre for mig. Jeg har været så heldig, at jeg lige kunne låne min kæreste skærm, mens hun ligger over i sengen ved siden af. Sådan. Jeg kan se, at vi har fra øverst og så ned. AGF, FCK, Randers, Brøndby, Lyngby, Vejle, Silkeborg og Midtjylland. Ja. Det er de 8, hvad kan man sige, top 8 klubber, der skal være med i playoffs på mandag. Og så er der selvfølgelig de resterende 8. Men ja, hårdt som det lyder, så er vi ikke interesseret i dem lige i øjeblikket. Nej, og der vil jeg lige må knytte en kommentar til det. Jeg sad faktisk lige og kiggede ned over stillingen. Ja. Og det er altså ikke bare fordi, jeg vil stryge alle med hårene, men jeg synes, alle har budt ind med noget i 100%. Den her liga. Altså hvis man kigger bare lige lynhurtigt ned. Horsens, ikke? Ja. Det var sindssygt tæt på, at de klarede kottet. OB var også godt på vej. Lidt paradoxalt, så var det så shoppen, der ellers bare havde været en maskine for dem. Ja. Som ikke lige kunne få det gjort færdigt, men det var også en Fredberg, han mødte, der var i virkelig, virkelig topform. Selvom han havde skaffet et godt resultat mod Dingo. Esbjerg, jamen, synes Krøjs har været godt spillende, og Quack faktisk også. Men har bare desværre for dem, der lige manglet den sejr et eller andet sted, som jeg er sikker på, at de føler, at de godt kunne have fået, som så ville have bragt dem i playoff. Det samme kan man sige om OB. Ja. Husker jo kampen mod Brøndby. Vanvittig kamp, ja. Ja, præcis. Ikke? Og det simpelthen ikke huske, om det var der, hvor vi så røg ud i 85 rated bagefter. Det kan jeg sgu ikke engang lige huske. Men det var i hvert fald Kejlekongens 4-3 sejr var helt sindssygt. Ikke? Ja. Hobro. Jeg synes, Lynge har gjort det godt, og Bæk virkelig har set skarpt ud. Snakket om tidligere med et noget svagere hold end gennemsnittet. Det har været flot, hvad han har leveret. Vendsyssel, der satte sig lokalt og satte sig meget ungt. Ja. Så ungt, at de jo også har vejergang deroppe. Ikke? Så man sidder og tænker, kan vi ikke lige få fast forvartet tiden, så vi kan få lov til at se også helt vildt. Ikke? Sønderjyske, hvor jeg synes, Banshee har også skabt nogle fede overraskede resultater. Rabeck var uheldig med at han skulle stille med det der hackede hold. Det der, ja. En 3-4 runder, ikke? Og det har jo bare gjort det sindssygt svært. Og så Helsingør, som jeg synes, det var super fedt, de lige fik en sejr. Det så var Brøndby, det gjorde det jo bare mere imponerende. Det var endnu federe, ja. Synes, både Kass og Tammer har spillet til mere, ikke? Og blandt andet kamp mod Randers, vi havde inde på A-streamet, hvor de faktisk er ved at komme tilbage efter et 4-7 nederlag, mener jeg, til for Kass mod Albacha, hvor Tammer så faktisk fører 3-0 over Hassan Player. Helt sindssyg præstation, og ja, jeg synes, det var fedt, de fik en sejr. Det var bare lige for at sige, jeg synes faktisk, alle har bragt noget til bordet,
det har de. Spillemæssigt, når det kommer til personligheder, så det synes jeg har været top-notch. Ja, 100% enig, og det vil jeg også gerne lige til for det kommentar til. Altså, som du siger, at der er ikke en eneste klub, hvor man kigger og tænker, nå, det var en fiasko eller sådan noget. Altså selvfølgelig, hvis man tænker på alene top 8, er jo nok nogle klubber, der tænker, at det var en fiasko, de ikke kom med, men altså generelt set på hele e-superligaen, at det var også det, vi snakkede lidt om tidligere, at altså, der er en historie til hver enkelt klub, og nemlig OB starter godt ud, og ja, det falder så lidt frem, at du har den her kamp mod Brøndby, Hobro, Bæk, og altså egentlig bare, jeg kan bare sidde og gentage sådan, præcis hvad du har sagt, men ja. Jeg er fuldstændig enig, altså der er ikke en eneste klub, der ikke har kommet med noget, og i øvrigt, for nu du nævnte AC Horsens, de er jo fantastisk comeback, de næsten laver, ja. Fordi så vidt jeg ved, startede de faktisk ikke særlig godt ud. Nej, det er jo sådan lidt i ly og mørket, at de pludselig begyndte at snige sig op, der hvor det begyndte at kunne blive rigtig sjovt, ikke? Ja. Fordi Legien bare fandt et helt sindssygt niveau. Ja, dybt imponerende, så var det så lidt ligesom med OB, så var det paradoxalt lidt omvendte roller, hvor det jo egentlig var Ralle, der fik en 3-2 sejr over Adelovic, men så stødte Legien så desværre bare ham ind i pilen, som bortset lige fra ja, en enkelt skidt performance, jo virkelig, virkelig, virkelig gjorde det godt. Og jo også et af de kampe, jeg husker mest, det er faktisk hans kamp mod Marcuso fra sådan cirka midt i turneringen, hvor han faktisk, jeg vil sige, ikke har styr på det så meget sagt, men i den grad spiller med og spiller sindssygt slået, og så kommer han desværre til at lave den her Karius-lignende fejl. Ja. Og så var det ligesom... Så døde den lidt. Ja. Ja, det er nemlig det. Men ja, jeg synes, det er faktisk rigtig vigtigt, at du nævner det, at man lige husker at give credit til samtlige hold, der faktisk har været med. Ja, jeg glæder mig allerede til, og jeg håber, at så mange som overhovedet muligt af de hold, der ikke skal spille, alligevel kommer i forum, og jo også så med til efterfesten bagefter. Det vil være oplagt. Lige præcis. Allersidst, så har jeg forventninger til playoffs mandag. Jeg har bare skrevet hårdt konkret, ikke fordi du skal give noget. Jeg ved også godt, at du som kommentator måske er nødt til at holde lidt neutral. Ja, ja. Så du må godt lave et lille, hvad kan man sige, sådan et interview-svar, hvor du prøver at virke så neutral som muligt. Og måske lidt undgå spørgsmålet direkte, men jeg stiller det bare alligevel. Ja, ja. Hvem tror du vinder? Jamen jeg synes ret hurtigt, man nåede et punkt, hvor at konsensus sådan har været, FCK er stadig favoritdøren. Jeg kan også se dem, der giver det laveste odds. Ja. Men, og det er ud fra den devise selvfølgelig, et, de har været rigtig, rigtig gode og lå nummer et i et godt stykke tid, og så selvfølgelig den helt store X-faktor, som vel sagtens ikke er en X-faktor, fordi vi ved, hvad for et niveau han har, at Akke kommer ind. Så jeg vil sige, for at skulle slå de to, Akke og Marcuso, hvis de rammer deres normale niveau, og det plejer de at gøre, også fordi de er vant til omgivelserne, og de er vant til presset. Ja. At hvis man skal slå dem, så jeg vil ikke sige, at de begge to skal ramme lidt under niveau, men i hvert fald den ene skal lidt under niveau, og så skal begge andre spillere fra modstanderen, de skal op og klokke ind. Men det kan sagtens lade sig gøre. Altså AGF kan slå dem. Randers spillede 2x1-1, det var jo vel at mærke, mens Akke var med. Ja. Brøndby på dagen. Lyngby tør jeg ikke afskrive med tanke på blandt andet hvad de lavede mod Brøndby og Vejle. Altså det er de hold jeg ser kan vinde. Vejle og Lyngby lidt større outsider end Brøndby, Randers og AGF. Men så kan man snakke om en X-faktor i Akke, men det kan du også sige med Østin, som har været on fire. Altså jeg synes egentlig også har landet meget godt ovenpå. Der har været to patches undervejs, begge to skulle angiveligt have nedskaleret time finesse, som jeg bare er, det han excellerer i. Yeah. Og det er jo så der, hvor Ystyn er bare så unik en spiller, fordi jeg tror, ud af de, lad os bare tage 10 scoringer, der er kommet længst ud fra, der er et frisk bud af, at Ystyn har lavet 8 af dem. Det tror jeg, du er fuldstændig ret i. Det er bare en klapperslange, ham der. Ja. Så spørgsmålet så om Niklas, som har været så god også, men slutter lidt sådan under low, for heldigvis hvad kan man sige, revancerede sig til allersidst, men de havde en rigtig, rigtig, rigtig dum tirsdag, AGF, hvor de lidt chokerende ender med at tabe begge kampe. Ja. Men, så det er et mentalt spil, og det snakkede jeg også med Prime Turbo om, og det ved han også godt, altså det, fordi det er hold kæft et pres, altså, for sådan en som Niklas, der bare kommer ind og imponerer helt sindssygt meget på scenen, og hurtigt finder sig til rette på sin egen lidt mere tilbagetrukne facon end nogle af de andre spillere. Vi ser, der er lidt mere eksplicit i deres jubelscener osv. Mm-hmm. Men nu kommer der så et solidt skridt til
ved at det er ind i forum foran forhåbentlig nogle tusind mennesker. Ikke? Ja, præcis. Så jeg vil stadig mene, at FCK er the team to beat. Men når det er sagt på dagen, jamen, der kan det sagtens lade sig gøre for nogle af de andre. Jeg glæder mig faktisk til at se for eksempel FCK mod SIF, ikke? Hvor hvis Adelovic holder sin pågældende modstander sådan nede på minus 1, eller måske endda en uafgjort, ja, så tør jeg ikke afvise Pild med tanke på, at nu skal han afsted og spille turneringen her, ikke? Men altså, jeg synes bare, han sluttede virkelig stærkt af. Det gør han også, ja. Og jo også manden, der går ind og laver en 2-0'er, altså sidst mod Legien, så ved jeg godt, der var vist en kæmpe chance, ikke? Men det er vanskeligt at holde nogen helt fra chancer, fordi det er så gode spillere. Ikke? Altså, de vil lave clean sheet, så kan du altså ikke lande. Så jeg holder stadig fast i, at FCK det er det hold, man skal slå, fordi de får Arke tilbage, og man ved bare, ham og Marcuse, det er altså et sygt tag team på den positive måde. 100%. Jeg synes også, nemlig, hvis man kigger på FCK's resultater, altså de har kun tabt én kamp, godt nok 3 uger gjort det, de slutter samme appoint med AGF, og man skal nemlig også huske på, at de her resultater overhovedet ikke får taget noget som helst fra Mads R, fordi han har gjort det fantastisk, altså virkelig, virkelig stor kredit til ham, men de her resultater er med Mads R, og hvis man bare tænker på, hvordan havde det set ud, hvis de havde Akke, som med al respekt igen for Mads R må sige, Akke er nok, altså creme de la creme i Danmark, så hvordan kunne det have set ud der, og der må man tænke på, at altså, når han er med i forum mandag, altså, det gør det bare endnu mere skræmmende at skulle stå over for FCK. Ja, præcis. Altså, jeg husker også kampen mod AGF, hvor han spiller mod Niklas. Og han vinder kun 2-1, men han fører 2-0, og hvad kan man sige, Niklas scorer bare helt uafgjort for at få noget ud af det der. Og der så man bare, den der kamp, synes jeg var et godt eksempel på, hvor god Arke er. Præcis. Fordi det var så kontrolleret, og bare er sygt frustrerende for modstanderen, altså kunne slet ikke komme ind og få fat i bolden, og det er det, jeg synes, der kendetegner FCK spiller ret meget, det er, at de har så stor kontrol over kampen, og det har Marcus også haft i gang, han har virkelig skulle levere varen, og det samme kan man egentlig sige om Mads R, som jo totalt imponerende, synes jeg. Det er alligevel noget, et par sko, han skulle ind og udfylde. Han starter med sin allerførste kamp over Adelovic, og så han faktisk gjort det blinde, ikke, og har en virkelig god en til en track record, så det er sgu et voldsomt hold, de har. FCK, så men lad os nu se, det er altså bare et opgør, hvor du skal underperforme lidt og have måske lige en marginal eller to, der går imod dig, så er det altså slut for den her gang. Så jeg sagde det også til Jakob den anden, der lurer mig, om vi ikke får i hvert fald et, hvad kan man sige, af de nederste seedede hold, altså FC Midtjylland, SIF, Vejle eller Lyngby. Ja. Som ender med at slå det andet hold. Altså, så Lyngby har jo slået Brøndby, så det bliver lidt spændende at se den dynamik i det opgør, om Brøndby-drengene de har fået rystet den der af sig, ikke? Fordi den kom lidt bagpå, at Kålby gik ud og vandt 3-0 over Dingo. Jeg synes, at Brøndby sluttede trods alt rimelig skarpt af. Og man kan også se, det er også fair nok, de har også været åbne omkring det, uanset hvor meget jeg snakkede med dem uden for optagelserne. Uanset hvor meget man går ind som udøver her og siger, okay, det kan godt være, at playoff er sikret, top 4 er også nærmest sikret, men vi skal stadig gå ud og virkelig, altså, ud og fyre den af, ikke? Lige præcis. Det er bare lettere sagt end gjort. Altså, det er det. Og det ser du også med, altså, prøv at se, gå tilbage og se, hvor mange gange et hold, altså FCK for eksempel, når de har vundet den almindelige Superliga, så har de spillet 3-3 i Parken, eller mod Randers, eller tabt 2-3 til Silkeborg, der nærmest bare rykket ned, eller et eller andet. Der sker bare et eller andet, når du ikke er helt presset, ikke? Lige præcis. Så, ja, det bliver skidespændende, helt generelt, så jeg glæder mig virkelig til at se det. Der bliver arbejdet benhårdt allerede, mens vi sidder og taler her på. Ja, det er jo et fedt show. Selvfølgelig er FIFA'en hovedingrediensen der, men jeg skal blandt andet kommentere en showkamp mellem Top Gun og så Thor fra City Boys, kan jeg afsløre. Så okay. det er en arbejdsopgave, jeg ikke havde regnet med, så det er ligesom en lille showkamp, der får lov til. Det er et... sikke en okay, det var jo nok, da du snakkede om showkamp tidligere, så tænkte jeg, nå, skal vi have nogle af kommentatorerne på banen eller hvad? Nej, det så har du lige de to, okay. Ja. Jamen, jeg tror, det kan blive ret interessant, så de er heldigvis også glade for at spille begge to. Så, ej, det er godt. Det bliver nok ikke helt det niveau, som vi så kommer til at blive putt på resten. Ej, dog ikke, forhåbentlig. Det er nok på, ej, det tvivler jeg også på, jeg er meget, meget stærkt på, så jeg tror godt gerne se, at det bliver...
Ja, det bliver toppen af poppen det her. Jeg ved også, der kommer udenlandske broadcaster, som også streamer turneringen. Så det er altså noget, der har været genlyd. Hold da op, ja. Omkring. Så det synes jeg kun er pissefedt for sig. Det er jo det, og den altså ligesom autoritet, der kommer omkring det, fordi du har Peter Falktoft, der skal hoste, ja, og du har Bro, der kommer optræde og så videre. Altså, ja. Det er sgu ikke for sjovt, det her. Det er ikke sådan en lille... Nej, der er i hvert fald lagt noget energi i det, og det bliver også, jeg lavede vinter-OL sammen med Falktoft i februar, så det bliver en meget fin lille reunion der. Så ja. Jeg glæder mig helt vildt til at levere et pissegodt show. Ender nok også med at blive lidt smånervøs, men skal helst ikke. Det håber jeg. Det er jo en del af det, kan man sige. Ja, ja. Men ja, det føler jeg egentlig meget godt. Ligesom opsummere det hele. Altså, skal jeg være helt ærlig, Simo, jeg kunne blive ved med at snakke med dig i teamvis endnu, altså. Og det var samme tanke eller følelse jeg sad med, da jeg skulle til at afrunde med nørden. Altså, det er jo grene, du kan gå ud på, og altså, som sagt, jeg har jo stadig masser af ting skrevet ned endnu, men altså, sådan er det, jeg føler... Når der forhåbentlig kommer en sæson 2, så er jeg klar igen. Så, det er fedt at høre, du er mere end velkommen tilbage, det har været pissehyggeligt. Og så som sagt, det er jo også bare nogle mindre ting. Jeg føler, at vi har været rigtig godt rundt omkring alle de vigtige ting, og de største ting osv., og jeg føler virkelig, at der er nogle... Der er nogle spændende ting, der er nogle guldkorn, der ligger her i hvert fald, som også for den almindelige ser at komme ind og lytte til. Så til jer, der har lyttet med derude, jeg håber virkelig, at I har nydt det, og håber, at I har nydt at lytte til mig og Jesper sidder og snakker om, ja, alt. Basic. Eller så må de spørge om noget. Hvis der er noget, der er et ekstra spørgsmål, så må de skulle spørge på Twitter. Så selvfølgelig. Lidt. Det er nemlig det, og der er faktisk en link til din Twitter på selve skærmen. Det kan du også se være nede i beskrivelsen. I kan lige trykke ind på det, fordi du er faktisk meget, hvad kan man sige, engaging med andre folk, og det er nemlig også rigtig, rigtig cool. Og hvad er det? De kan også skrive, at smid mig et eller andet på Instagram også, hvis de er mere til det, så kan de også gøre det. Det skal de være velkommen til. Så smider jeg også lige et link til din Instagram, nu du nævner det. Fedt. Så ja, skide godt, men ja. Som sagt, altså tusind tak, fordi du ville være med, Jesper. Det har været kæmpe fornøjelse. Så vi ser frem til på mandag, til kæmpe playoffs-dag. Og til jer, der har set med enten på YouTube eller har lyttet med inden på SoundCloud, jeg vil bare gerne sige tusind tak til alle jer, der har set og lyttet med. Det er en kæmpe fornøjelse at lave det her, og det er så fedt at se den opbakning, der har været omkring det. Så tusind tak til alle jer, i hvert fald. Og ja, så er der ikke så meget andet at sige, end at vi ses.